fortælle mig lidt om, hvad du laver i dag? Jamen, i dag der sidder jeg i opkrævningen, hvor jeg er i kontakt med både borgere og virksomheder. Jeg foretager sagsbehandling og har administrative opgaver. Hvordan er det at sidde sådan et sted? Jamen, det er meget udfordrende. Jeg er jo i kontakt med borgere og virksomheder, hvor at det er omkring manglende betalinger eller begrundelser for, der skal jeg sidde og besvare og hjælpe dem, guide dem igennem, hvordan vi kan løse det sammen. Hvordan er det? Skal man have nogle særlige evner for at gøre det? At du skal kunne have en god ro i dig, hvor samtidig med, at du skal kunne formidle en god formidling, en god kommunikation, være klar i din tale til, at som borgeren også kan forstå det.